Denne weekends tema er jo, at vi har taget på havnebesøg. Ishøj Havn har jeg været rundt og kigge på både. Bliver det i år, jeg vælger at købe båd? Eller bliver det bare igen, som mange af de andre år kun kigger på det? Så tema i denne weekends afsnit er både og Ishøj Havn. Det er godt nok en stormfuld søndag. Det blæser meget godt. Det kan man se på nogle af de optagelser, jeg har lavet. Nu føler jeg, som dengang journalisten skal ud i, når det er storm i Norge Danmark. Der har jeg også følt, at jeg var ved at blæse i vandet nogle gange. Men sådan er det, når man er ude og prøver at finde en historie, som jeg vil fortælle om. Ishøj Havn på en søndag, og der blæser lidt regn og lidt, men man skal jo kigge på båd i februar, så det gjorde jeg så i denne weekend. Jeg valgte at være dagens tema af Ishøj Havn. Det var også et svært område at finde i et øjeblik, hvor man kan komme i dag. Men her fandt jeg et lille område, hvor der er læg, så jeg kan optage lidt ud fra virkeligheden. Men det bliver spændende, om det bliver i år, jeg køber båd. Jeg kunne egentlig godt tænke mig det. Jeg har altid kun tænkt mig det. Jeg har snart, måske 20 år har jeg gået og tænkt på, det skal være i år, jeg skal have en båd. Men om jeg gør det i år, det ved jeg ikke. Jeg synes, priser der er lidt pivere. Og jeg, så mange penge har jeg heller ikke. Priserne er oppe i sommerhusprisklasse. Så jeg ved, der var nogen, der ville leje en sammen med mig, så vi kan lave en delebåd. 2-3 familier, så havde det været fint. Så hvis jeg har lyst, så vær med på en delebåd sammen med mig, så er det fint. Så bare skriv her. Men jeg kigger fortsat på båden. En regnfuld søndag i februar.
Nu er jeg kommet til Ishøj Strandpark. Går på en lille natursti fra Arden og hen til Åsand. Det er naturstien, som jeg aldrig har gået på. Det er første gang, jeg går her. Normalt går jeg ude på den store sti ned til Køge Bugt. Men her vælger jeg at gå her i lidt læ på vinden og vejret. Fordi denne søndag viser sig fra den stormfulde. Det er da en lille smule blæst og regn. Så er det meget rart med lidt læ. Så kan man gå her i natursten. Det har været en spændende lille søndag formiddagstur på Ishøjhavn. Og nu er jeg på vej hjem via naturstien. I blæst og regn, der optager vi. Og så kigger over på Arden. Så fanger vi tilbage. 3 timer ude i en søndag formiddag. I blæst og regn. Magasinet skal ud. Jeg har været i havnen i dag for at lave en lille reportage fra Ishøj Havn. Og kigge på båden. Fordi jeg overvejer at det var i år. Det bliver en bådeår. Det har jeg talt om i mange år. Jeg kunne godt tænke mig at købe en båd. Det kan være, at det var i år, jeg skulle vælge at gøre det. Så det har jeg brugt søndag formiddag på at kigge på. Og nu er jeg tilbage. 3 timer ude i blæst og regn. Så bliver man et helt nyt menneske. Så det er dejligt. Nu skal jeg hjem og klippe og reagere og mixe og gøre alt, hvad der skal gøres, før det er deadline på magasinet. Men tilbage til dagens vejr. Det optag i går nede ved Ishøj Sø. Det kommer her. Så er jeg ude lørdag middag og laver dagens vejr til denne weekends udsendelse. Jeg er kommet op på toppen af Ishøj Sø for at få et view over Ishøj i gråvejr. Nu har jeg i 2 weekender fået sol, når jeg er ude at optage. Men i dag er det gråt, men det er lunt. Lun, men godt. Så det er lidt forår i luften.